En gang der havde jeg forklædt min hund, sådan også som et ung mand. Og så gik jeg hen til Connie Hedegaard, og hun stod med noget WC-rens, og var ved at rense sit WC. Så signalerede jeg lige til hunden, den skulle bide hende i benen. Og så tabte hun, smed hun det der WC-rens, hun skreg og smed det WC-rens bare over, ud i luften, mand. Det tog jeg lige et billede af hende. Der fik hun 550.000 kroner i erstatningskrav for miljøsvineri. Det er rigtigt, det jeg siger, Connie, den lille dillerdaller.